Stil dig med cirka hoftebredde på fødderne. Hold armene tæt på kroppen ud til siden. Træk stangen tæt på skillebenet, så den er et par centimeter foran. Træk dig selv ned mod stangen, så du kan se logoet på trøjen. Lav en dobbelthage. Rejs dig op. Pust ud i toppen af bevægelsen. Vær opmærksom på, når du er i toppen, at du ikke kommer til at oversveje, men du stopper bevægelsen. Her. Sug luft ned i maven igen, så du kan holde spændingen. Sæt bagdelen bagud. Hold stangen tæt på kroppen, når du sænker den. Sørg for, at den ligger ud, inden du gentager.